Jeg bruger GeoGebra i min undervisning. Derudover så bruger jeg WordMaths. Jeg bruger diverse matematik-læringsportaler. Som matematikfæsser. Primært. Det er som udgangspunkt de 3, jeg bruger. GeoGebra synes jeg kan være en fordel at bruge i forhold til, at det kan spare tid. Hvis man for eksempel skal undersøge vinkler på en masse forskellige trekanter, så er det nemt lige at hive 20 trekanter frem, i stedet for at eleven skal sidde og lave først 20 forskellige trekanter i sit hæfte, og så derefter først begynde at undersøge for eksempel vinkler. Der siger du, vi skal have 3 punkter. 3 punkter. Sådan. Rigtig godt. Yes. Så tager vi lige nogle midtnormaler. Der. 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 Og der. Sådan. Jeg bruger matematikfæsser primært som trænings- og evalueringsopgaver, og jeg synes, det er et godt værktøj og et nemt værktøj at bruge for mig, da jeg dels kan differentiere både niveaumæssigt, men også mængdemæssigt. Og så er de selvrettende. Det gør det jo væsentligt nemmere, når man skal gennemgå opgaverne. At man kan gøre tingene i den rækkefølge, som det passer den enkelte. Har man brug for at gå ind og læse om nogle ting, så man gør det flere gange, og man kan se videoerne, indtil man har forstået. Der ligger også eksempler på løsninger til de forskellige opgaver, så hvis en elev har svært ved at løse opgaven, kan få den forklaret. Altså fordelen ved at bruge Excel, det er jo, at det hele ligger digitalt. Der er ikke noget tvivl om nogen har afleveret, eller hvornår der er afleveret. Selvom de digitale hjælpemidler er på mange måder rigtig, rigtig gode, så tager de jo ikke højde for den didaktiske samtale, hvor man snakker om fagligheden og får sat ord på, og eleverne får lejlighed til at forklare, hvordan de ser tingene. Tror du godt, vi kan dreje det? Du kan i hvert fald lave den større mindre, du kan også dreje den rundt. Ja, uanset hvad, så følger de her streger jo. Eller De bliver ved med at være det samme. midtnormalerne følger ligesom, uanset hvor meget vi forstørrer eller drejer trekant. Så jeg bare tage den. Tror du ikke, vi skal sætte et punkt herinde i midten? Jo. Så vi ligesom Så skal bare bruge tage den den. som... Det er fint, den der. Den øverste. Den øverste? Er du sikker? Den der står der. Den der? Ja, ja. Fordi det, så trykker du bare ind på midten. Og så går du bare ud til punktet. Det kan den jo. Nej, det er fordi du ikke har valgt. Sådan der. Ja, og så vælger vi så, at delingsgraden, det er Og der bliver lavet 2. så kan vi ligesom ændre den ved at gå op og sige, okay, nu skal delingsgraden, den skal være 0, den skal være minus 1, minus 2. Og den anden, det er skæring på my-aksen. Der kan også se, den startede i 1, nu bliver 0, og så minus 3. Og man kan også se det op på funktionen, der stod der.